Det er så et af de steder, hvor vi jo har væltet et hus. Borgmester Per Bark Laursen viser rundt på det sted, hvor kommunen tidligere frygtede, at rockere ville slå sig ned, og derfor jævnede de det med jorden. Vi har været opmærksom på sådan nogle situationer igennem mange år, at det kan være en risiko i hele kommunen, ikke bare i Aalestrup, men i hele kommunen. Og derfor har vi jo sådan kørt en aktiv indsats på at få revet nogle af de her boliger ned, eller ejendomme ned, som kunne være potentielle eller potentielt interesseret for de her grupperinger. Området omkring Aalestrup har tidligere været i rockernes søgelys. Den dræbte rocker Martin Helbo blev begravet i byen, og der har tidligere været støttegrupper til Hells Angels i området. Nu mener Nordjyllands Politi, at en ny gruppering er begyndt at rekruttere medlemmer omkring Aalestrup. Det resulterede i, at en adresse uden for Aalestrup i sidste uge blev ransaget i forbindelse med en landsdækkende aktion mod banderne. Det kan betyde mange ting. Nu bor jeg i Simmester, der har vi haft en rockerborg før, og der havde vi jo jævnt store problemer med dem også. Det vil jeg helst ikke have, det kommer igen. Det er jo ikke godt. Det er en skrækkelig nød at få sådan nogen op. Jeg synes jo, at politiet de gør alt, de kører i snøje Aalestrup her dag. Så de kan snart ikke gøre mere. Nu ved jeg, at det er ude i nærheden, hvor mine forældre bor, at der faktisk var ransagning. Og det er ikke noget, vi bemærker til overhovedet. Altså, det er ikke noget, der generer os. Vi hører ikke noget til det derude eller noget som helst. En stor del af kommunens arbejde ligger i forebyggelse hos de unge, så de ikke ramler ind i en kriminel løbebane, hvis rockere eller bander skulle få fodfæste i området. Det er tit og ofte, at hvis vi kan se, at der er et område, hvor vi har nogle unge mennesker, som fester mere, end vi har set tidligere eller noget, så er vi jo ind og arbejde igen forebyggende. Det gør vi ikke ved at tage ud til de unge og så sige, pas nu på, lad nu være osv. Nej, det er faktisk at møde dem i et fællesskab, hvor vi kan gå ind og samtale med dem om at få et andet sundt netværk. Tilbage i hovedgaden i Aalestrup er borgmesteren klar i spyttet, hvis banderne skulle forsøge at slå sig ned i området. Det er klart, det vi oplever nu, det kan være alvorligt nok, fordi det tit er forbundet med kriminalitet og måske i særdeleshed narkohandel osv. Og som borgmester, så vil jeg simpelthen bare ikke have det i vores kommune.